der består af et dejligt løbehjul og nogle slam, og så skateboard-klistermærker har jeg fået, og så har jeg så fået et helt nyt hjul. En Lauritz's, jeg ved ikke om han selv vil fortælle det. Nej. Hans består af et ny form, løbehjul og sorte dæk, og Det kan jeg lige se her nu for. Og så har han nogle helt vildt gode håndtag. Men mine er lidt bedre, fordi det er slam. Så nu skal vi... Nej. Jo, slam er de bedste. Ej. Jeg ved ikke, om det er det bedste. Der er en af slams løbehjul, det er det bedste. Jo, det har engang været det bedste. Så siger vi det. Og vi skal så køre op. Jeg ved ikke, om jeg kan vise ruten. Hvad? Kan du holde? Nej, jeg vil ikke bruge den. Ja, det gælder så om at køre ned her. Må ikke røre jorden. Nogle gange der, før man kommer op, og heller ikke røre jorden derop. Og... Jeg er klar. Så Ja. gælder det om at røre jorden mindst gangen her. Ja. Så den der rørte den mindst gange. Før var det mig, der rørte den mindst gange her. Og det er en halv. Ja, og den skal vi så se, om vi kan slå med en kvart eller 0. Ja. Så. Ja. Han har fået en. Se, det er Thijs. Han har fået en. Og en. Han har en. Ja, jeg prøver lige at se. Jeg kan se det. Kan de se hele vejen derhen? Ja, de kan se det i stedet. Da. Au! High five! Du har haft En kvart. En halv. Nej! Jo, en halv. Nej! Jo. Sådan. Jeg havde den sådan her. Nej. Jeg så det selv. Det var en halv. Ja, det kan godt være hele. Jeg sørger for, at du kan lave den halv. Folken, I skal bedømme, hvem der vinder. Vi kører til 10. Jeg ved det godt. Og jeg har ikke sat fart på. Det havde jeg heller ikke, men jeg klarede den. Lige præcis. Ja. Vent lige dit styr, eller din klar. Kom så, folken! Nej! Ikke for... prøv lige kom og kig, hvor meget lidt det er. Det er næsten en halv. Nej, næsten. Jeg sagde næsten en halv. Fuck! Lidt over en kvart. Mellem kvart og halv, faktisk. Så nu skal jeg køre, folkens. Jeg ved det godt. Folkens, jeg fører. Så rødt. Nej! Ja! La. Desværre. Nej, desværre. Jeg så noget, den bod vand på banen. Den snittede sådan. Nej, desværre. Jeg så noget, den bod vand på banen. Så det var stadigvæk en rekordkvart. Ja, det blev til kvart. Folkens. I hørte det selv. Folkens, skal I se helt? Nej. Ja! Fuck dig, din blærerøv. Ja. Hallo, du sagde også ja, da jeg failede. I don't know. Folkens, lad være med at sige noget til det her om Thijs, som jeg lige har gjort. Boom! Boom! Nej! Nej! 2 hele. Det var... Det var en halv og så... Nej, det var en kvart. Det var næsten en halv. Ja, plus en halv. Det var næsten 2. Folkens, kan ikke se helt deroppe længere.
Hvad er der sket? Det her. Fuck det! Dit mærke. Nej! Fuck! Undskyld folkens, vi ses. Hej. Min mobil!